og velkommen til Control Reality, podcasten, hvor vi tager et kritisk blik på den digitale verden og de udfordringer, teknologi bringer med sig. I dag skal vi tale om 2 emner, der ofte krydser hinanden: kunstig intelligens og farerne ved fake news og deepfakes. Vi vil dele virkelige eksempler, overraskende fakta og til sidst diskutere, hvad vi som samfund kan gøre. Okay, så prøv at forestille dig dette. En computer, der kan skrive tekster, lave billeder, generere stemmer og endda skabe videoer helt selv. Dette er ikke science fiction, men hvad AI kan i dag. Bag teknologien ligger deep learning og GANs. Kort sagt, systemer, der lærer af data og hele tiden bliver bedre af sig selv. Lad os tage et eksempel. Markedet for AI-skabte deepfakes. I 2024 vurderes det til ca. $77 millioner, og inden 2033 forventes det at stige til over $1,3 milliarder. Og her er det vigtige. Næsten ingen kan skelne ægte fra falsk. Et studie fra iProof viste, at kun 0,1% kunne identificere alle deepfakes korrekt. Forestil dig, at du ser en video online og ikke kan være sikker på, hvad der er ægte. Men AI er ikke den eneste teknologi, der ændrer vores opfattelse af sandhed. Lad os kigge på historien. Fake news er ikke nyt. Det går tusinder af år tilbage. For eksempel, Ramses den Store i det gamle Egypten brugte propaganda for at fremstille slaget ved Kadesh som en stor sejr, selvom det i virkeligheden var uafgjort. Senere, Octavian, senere kendt som kejser Augustus, spredte falske dokumenter om sin rival Mark Antony for at undergrave ham politisk. I dag, teknologien har skabt nye muligheder for misbrug. I starten af 2023 blev over 143.000 deepfake pornovideoer uploadet, hvor næsten 4.000 berømtheder fik deres ansigter misbrugt uden samtykke. Man kan tydeligt se udviklingen. Fake news startede som et redskab til at manipulere information, og i dag bruges det i højere grad til at skade og misbruge andre. AI og ansvar. AI kan både skabe og afsløre falsk indhold. Platforme forsøger at markere eller stoppe deepfakes, selv i realtid. Men konsekvenserne kan være alvorlige, især politisk. Lad mig give et eksempel. I 2018 cirkulerede en deepfake-video af Barack Obama online. Den viste ham sige ting, han aldrig havde udtalt. Formålet var en advarsel mod teknologien, men det viste også, hvor hurtigt misinformation kan sprede sig, og hvor let en politisk figur kan misbruges. Hvad kunne dette så betyde under en valgkamp? Hvad kan vi gøre? For det første, kildekritik er vigtigere end nogensinde. Lær at kigge efter tegn, f.eks. om belysning og stemme passer til personen. For det andet, regulering og etisk refleksion er afgørende. Hvem har ansvar, hvis deepfakes misbruges? Hvordan sikrer vi, at falsk indhold hurtigt kan identificeres? AI rummer enorme muligheder i medicin, forskning, kunst og kreativitet, men med mulighederne følger også ansvar. Brug teknologien med omtanke og udvikle værktøjer, der hjælper os med at skelne sandt fra falsk. På den måde kan vi udnytte potentialet positivt og begrænse risikoen for misbrug. Det var alt for denne gang. Tak fordi du lyttede med til CTRL Reality. Husk, AI er et værktøj, og det er op til os at bruge det klogt. Vi høres ved i næste afsnit, hvor vi fortsætter med at udforske den digitale virkelighed. På gensyn.